alle sammen, og velkommen til den her video på min kanal. Sofias Verden hedder den. Jeg spiller The Sims, og jeg tænkte, jeg måske vil lave en lille serie her i efterårsferien. Her på min computer. Så det tænker jeg egentlig bare, vi skal i gang med. Så vi skal have lavet en simmer her. Og det tænker jeg bare, vi skal i gang med. Så jeg vil gerne starte med at sådan lave hende sådan form på kroppen-agtigt. Så jeg tænker, der skal være 2 søskende, der måske har nogle heste. Som I nok ved, hvis I har følt mig lidt tid, så kan jeg rigtig godt lide heste. Så altså, jeg har hesteparken i The Sims, så jeg håber, jeg har den med i den her. Men jeg tænker, hun skal have nogle store lov. Sådan skinben skal ikke være helt så store. Det skal heller ikke være helt så tyndt. Det kan godt være lidt større i siden. Jeg vil bare lige sige på forhånd, jeg er ikke særlig god til at lave simmer. Så jeg har ikke øvet mig særlig meget på det. Så jeg håber, I kan holde ud med, hvordan det ender med at blive. Jeg bliver næsten aldrig tilfreds med, hvad jeg laver. Ja, det der. Det er sådan. Ja. Så jeg har min simmer her. Hun skal ikke se sådan her ud. Jeg skal have ændret hår og alt sådan noget. Det vil bare ikke lide. Det vil bare ikke lide til. Jeg synes, vi skal starte med lige hurtigt. Vi skal lige hurtigt give hende noget andet hår, føler jeg, fordi det er, nej, skin tone, ja. Hudfarve. Skal hun altså lige her, det jeg er nødt til. Nej, skin tone. Ja, sådan der. Ja. Jeg er ikke så god til at læse og sådan noget, så det må jeg lige undskylde. Hendes tænder, de skal bare være sådan der. Skriv ned i kommentaren, hvis I også har prøvet at spille The Sims før. Det ansigtsform. Ja, det var det. Det sådan der. Jeg vil ikke tage den der af. Nå. Nu skal jeg altså lige have den her ansigtsform anderledes. Jeg ved ikke, jeg er helt... Men jeg skal lige have noget hår til hende. Jeg synes ikke, det der hår klæder hende så meget lige nu. Nej. Jeg tænker, vi skal have en lyshåret og en mørkhåret. Vi kan starte med den der har brunt hår, ikke? Fordi jeg tænker brunt og sådan meget lyst ud. Vent lidt, vi kan lige se, hvad er hun er pige, det er rigtigt. Ja, hun er kvinde, men en pige. Og hun skal være teenager, tænker jeg. Blarnadorf? What's up? Eller skal hun være et barn? Ubelanor! Okay, hun skal være teenager. News! Hvad ser hun ud med ung voksen? Så skal vi Amica War! Buedalex Aurora! Ja, lad lige være med at snakke. Det er irriterende. Men du skal ikke snakke engelsk. Dansk, okay? Vi gider ikke nogen, der snakker engelsk, okay? Jeg tror ikke, hun kan høre os, men... Spillet er tydeligvis også på dansk, fordi der står der kvinder og mænd. Det hedder det da ikke på engelsk, så vidt jeg ved altså. Men altså, ja. Så vi skal egentlig bare lige have lavet en simmer, så jeg tænker, at jeg vil lave den her i efterårsferien. Og hvis I gerne vil have noget mere af den, så kan vi bare blive ved med at lave den selvfølgelig. Hvis I synes den er god og godt kan lide den. Så ja, så lægger jeg vel en ud hver dag. Okay, vi kan få meget langt ind ud. Man skal bare have den sådan cirka der, ikke? Kan man sådan få den lidt mere... wow, stor mund, lille mund. Okay. Det er vildt, hvad man kan gøre med de her simmer. Hun skal også have noget andet makeup på. Jeg er ikke så glad for det der. Men nu har hun lige... Ja, han har lidt makeup. Kan man ikke lige fjerne... Jeg vil gerne have, at hun får en anden farve, føler jeg. Og man kan også vælge, hvordan øjnene skal se ud. Og øjenvipperne. Okay, nej, hun skal have store lashes. Store øjenvipper. Det tror jeg passer meget godt nu, hvor hun er en teenager.
Så øjenfarven synes jeg skal være brun. Eller hvad? Nej, det skal være blå. Jeg har faktisk ombestemt mig. Jeg tror faktisk gerne, jeg vil have, hun har lyst hår. Jeg ved godt, det er sådan lidt irriterende, for jeg lige pludselig ombestemmer mig. Men jeg vil gerne have, hun har lyst hår, fordi så kan jeg blive en af dem. Så kan jeg blive den anden. Så kan jeg måske blive hende med mørkt hår, så bliver jeg bare lige et barn, ikke? Tænker jeg skal lige få hende til at smile. Yay, hun smiler. Jeg ved ikke, jeg tror jeg ombestemmer mig snart med, om hun skal have lyst hår. Jeg ved ikke. Hvad synes I om hende? Okay, jeg ved ikke, hvad jeg laver lige nu. Undskyld, men det er sådan lidt mærkeligt ud, det her. Er det så meget bedre ud? Sådan der. Jeg skal bare lige finde ud af det. Kan jeg flytte mig? Okay, jeg troede lige, jeg kunne flytte hende i hår. What? Men jeg tænker altså gerne, jeg vil have hende lyshåret. Lyshåret, ja. Ja, lyshåret. Det synes jeg faktisk klæder hende lidt mere nu, hvor jeg tænker over det. Jeg skulle lige blive enig med mig selv, ikke? Så jeg tænker, vi skal have noget. Hun skal have lidt makeup på. Altså, hvad tror I teenager sådan? Er sådan nogen, der elsker makeup? Jeg ved ikke helt, om hun skal. Nå ja, og vi er i gang med at lave hendes, hverdagssæt? Ja, hverdagssæt. Eller? Ja, hverdagssæt. Det her er sådan, det går i hverdag. Jeg har ikke lavet hendes tøj nu, det er bare, vi er ikke lige nået dertil endnu, ikke? Det tænkte jeg gerne ville lave en lille serie om, hvis det er okay med jer. Ej, kan man vælge øjenvipper nu? Ej, hvor sejt. Øjenvipper farve, sådan skulle der bare være sort. Nej, okay, kan den være 2 farver? Ej, hvor sejt. Nej, den her. Hvem den her? Ja, det ser godt ud af. Jeg tænker bare, jeg holder mig til sort. Det skal bare være lidt basic, ikke? Hun er ikke sådan en helt vild. Der er en, der er sådan virkelig meget vild med makeup, men altså. Lidt må hun jo godt være, ikke? Læbestift. Okay, skal hun også have læbestift på? Nu er det bare fordi hun er teenager, hun får makeup på, ikke? Fordi man er god som man er, ikke? Det er bare fordi det her det er et spil. I er gode som I er. I er flotte som I er. I skal ikke... I behøver ikke makeup. Det behøver I altså ikke. Jeg prøver bare at ændre lidt på den her. Jeg aner ikke rigtig, hvad det her ændrer. Ja. Måske lidt mørkere kunne jeg godt tænke mig. Den var måske sådan her. Eller sådan lidt mere pink i det. Nå, det er fordi jeg har valgt den der glossy. Så giver den mening. Jeg skal lige vente den her. Så vælger vi lige farve. Sådan der. Det var meget bedre, synes jeg. Hvad synes I? Synes I, det blev bedre? Skriv i kommentaren. I må meget gerne til sidste videoen sige, om I synes simmerne er flotte, om vi skal lave nogle flere simmer, eller om I synes, der er noget, der skal ændres på dem, eller at de skal have et ændret navn, eller et eller andet, ikke? Det må I meget gerne skrive i kommentaren. Vi skal lige hurtigt huske øreringe, fordi jeg tænker lige, vi kan lige så godt ændre dem, ikke? Lige nu. Altså, jeg tænker, det skal være sådan... Ja, vi skal også være lidt humør til hende, ikke? Det tager nok lidt tid. Jeg håber ikke kan nå. Jeg håber virkelig ikke at nå at få den her ud i tide, og hvis jeg ikke kan, så må jeg virkelig undskylde, fordi jeg filmer den her om mandagen. Ja, jeg tænker alle pigerne skal være sådan glade for heste, ikke? Så jeg tænker hesteskosøringe, de er gode. Dem tager vi simpelthen. De er flotte. Hestehale, godt. Hold op. Jeg skulle godt, at jeg lige kiggede her lige lidt mere. Den så der helt forkert ud. Nå. Vi skal have ændret lidt. Vi skal se, hvad vi kan gøre. Okay. En stor lov, fordi når man rider formen, altså lidt store lov, vil jeg sige. I hvert fald hvis man rider meget, ligesom hun gør. I hvert fald herinde i det her spil. Når jeg spiller.
når jeg spiller i hvert fald. Jeg ved ikke. Hej Sims. Og har I hesteparken, hvis I har Sims? Skriv det lige ned i kommentaren. Det vil jeg rigtig gerne vide. Nå, men jeg skal have en bluse til hende. Skal hun være sådan en sportsscene? Jeg ved ikke, det her det er ikke sport, vel? Men altså, hold da op, hun er godt nok lang i ryggen. Kan man ændre på det på nogen som helst måde? Fordi det gad jeg godt. Nej, hvis så er vi bare sådan, nej, det gør vi ikke. Men vi kan lige se. Ej, hvor er det svært. Jeg skal også skynde mig lidt, sådan, så det ikke bliver for kedeligt, hvad jeg kigger på. Ja, jeg kan selvfølgelig også bare klippe. Ja, jeg klipper sikkert bare. Det går nok. Ej, jeg synes faktisk, den her... ej. Jeg skulle lidt op. Nej, for det kunne det ikke. Hvorfor er du så høj? Men jeg synes ikke, det er hendes store lår passer så godt til, når hun er så høj. Ja, måske det bare fordi hun ikke er lidt... Hvad? Jeg synes ikke rigtigt. Jeg synes, de her arme godt kunne være lidt stærkere. Hun kunne godt lige være lidt... have lidt muller, ikke? Have lidt muskler. Eller ikke muskler. Ja, jeg synes, den er meget fin. Den sidder ikke perfekt på hende. Jeg synes måske sådan der. Sådan der. Sådan flottere. Jeg ved ikke, jeg føler bare ikke, hun ligner sådan en teenager-agtigt. Jeg føler, hun ligner en voksen. Men jeg har altså sat hende til at være teenager. Jeg tænker, det er en flot trøje. Lad os tage bukser. Vi ser, hvor meget strøm min computer har. Vent lige 2 sekunder. 46 minutter, det er fint. Så skal vi bare lige have nogle bukser til hende. Nederdel. Nej, hun skal ikke have nederdel på. Altså, jeg synes bare, der er et eller andet galt. Jeg føler bare, der er et eller andet galt med hendes krop. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg har gjort forkert. Kan I lige skrive ned i kommentaren, hvis I ved det? Jeg tror måske, det der fik tid lidt mere. Der er mange andre YouTubere, som der kan gøre det her meget bedre end mig. Det kan jeg da godt sige det. Okay, hvad kan man få den her farve? Den her farve? Ja, den passer godt til. Det synes jeg. Fordi den sådan passer til jakken. Ja. Så må vi gå videre til hendes sko. Altså, det der sokker, er det nogen, man kan tage væk? Fordi de hænger der ikke sammen med skoene. Altså, de hænger der heller ikke sammen. Ja, jeg tænker, de hænger sammen med skoene. Gør de? Please sig. Nej, det gør de ikke. Okay, fedt. Hvordan får vi dem væk? Kan jeg ikke bare lige trykke delete? Hvad er det, den her show? Hvorfor kan jeg ikke delete dem? I venner, hjælp. Skriv ned i kommentaren, hvorfor jeg ikke kan delete de der strømper. Det er faktisk virkelig irriterende. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg føler bare ikke, det sidder så godt på hende. Jeg føler, hendes skulder skal højere op, men hun vil ikke lade mig gøre det. Altså, men jeg kan ikke engang tage den ned. Altså, hvad regner de med? Er hun en, der går i dem her? Det kunne hun da godt være. Det kunne hun da godt være, kunne hun? Jeg er bange for, at der er facecam på lige nu. Fordi jeg har ikke fået taget mit hår sammen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det. Det er lidt meget. Det er okay, hvis der er facecam på. Jeg ved ikke. Hej Mango. Ja, min kat er lige ved siden af mig. Den står og stiger på mig. Hej Mango. Hej. Hvad med dem? Nej, det er jo ikke vinter hele tiden. Det her er vintertøj. Ja, okay. Så må vi til at vente varmt vejr. Okay, jeg skulle bare lige forsøge. Vi er i gang med at lave hendes hverdagstøj. Sådan der. Så gider vi heller ikke mere. Sådan. Så venner, det her er simpelthen hendes hverdagstøj. Men mindre hun lige... Vent, vi skal lige... Ej, nu skal jeg have nogle større arme. Det kan vi ikke. Nå. Vi skal altså lige se hendes... Nej, ikke hendes bluse. Vi skal se hendes... Hænder.
Hænderne. Vil vi gerne have lov til at se? Må vi godt se dine hænder? Jeg tror ikke helt, hun vil have, vi ser hende. Sådan der. Godt. Det er bare lang tid siden, jeg har spillet The Sims, tror jeg. Sådan der. Armbånd. Den kommer over på den anden her. Jeg har spillet det her før. For lang tid siden. Skal det være sort? Jeg kan godt have det den der pastel, hvor hun også har ansigt. Den der farveagtigt, hun har ansigtet, hvis vi lige kan zoome ind i ansigtet. I kan se hendes øjenfarveagtigt, eller hendes mascara, eller hvad det hedder ikke mascara. Det der, hun har der. Ja, I ved, jeg bruger ikke makeup, så jeg aner ikke noget om det. Eller den der for hendes øreringe har, ikke? Kan man sige det sådan? Så har vi hendes hverdagstøj. Come on. Så er det hendes formelt tøj. Det er sådan, hvis hun skal til en fest, hvordan skal hun så se ud? Okay, så vi skal, hendes hår har hun da fået det samme. Det synes jeg måske ikke. I hvert fald samme hårfarve, ikke? Det kan vi godt blive enige om, ikke? Hun skal have noget andet hår, synes jeg. Sådan der. Det er bedre, synes jeg. Det er formelt, ikke? Kan vi ikke bare kalde det fest? Det er meget nemmere. Okay, nej, det passer ikke. Måske det her. Nej, men jeg synes på en måde, hun ser ånd ud med det der make-up på. Jeg kan ikke lide det. Gå væk. Make-up. Gå væk. Gå væk. Nej, det er hendes make-up, jeg ikke vil have. Hun er ikke... Nej, ikke ørering. Okay, hun skal faktisk have ørering på. Det skal hun. Jeg gad godt at have en YouTuber med lige nu, der kunne hjælpe mig lidt, men det har jeg desværre ikke. Og der er ikke rigtig nogen hjemme lige nu. Wow. Vi skal lige have... Der, make-up. Der. Sådan der, jeg fandt det, venner. Jeg fandt det. Juhu! Jeg gjorde det. Jeg fandt det. Lad os komme videre. Jeg ved ikke. Jeg er sådan helt ondt på gulvet lige nu. Det må jeg undskylde rigtig meget. Hun er rigtig glad for grøn, tror jeg. Det er hendes yndlingsfarve. Grøn er hendes yndlingsfarve, fordi jeg kan altså rigtig godt lide grøn. Grøn. Jeg kommer på Sjælland, ikke fra Jylland. Men grøn. Mango, hjælp mig. Hvordan snakker jeg? Jeg kan ikke med at snakke. Mango, hjælp mig. Nå. Nu skal jeg have en kjole til, synes jeg. Nu skal jeg have min mikrofon lidt ned. Wow, det kunne være en sommerkjole. Er jeg enig? Jeg synes måske... jeg tænker nok, at jeg ændrer hendes hår, fordi det synes jeg altså... det er ikke så godt. Klokken er 9:59. Wow, sejt. Ja, jeg kigger lige på kjolerne. Det tager lige lidt tid. Jeg skal eddermame have redigeret den her video bagefter, ellers er det 100 år for jer at se. Jeg tænker lige, at vi kommer tilbage, når jeg har fundet en kjole. Nå, okay, der gik ikke så lang tid. Den her kjole synes jeg faktisk er virkelig fin. Jeg gjorde lige hendes ben lidt større. Hendes sådan... Den må godt være sådan... Ej. Shit. Hendes arm må godt være sådan lidt tyndere, føler jeg, når det er sådan festagtigt. Ikke fordi det ændrer sig, når man er til fest, men altså... I Sims kan det godt, okay venner? Jeg ved, eller jeg snakker lidt for meget, men det er også... Jeg tror også bare, det ville være kedeligt, hvis ikke jeg snakkede. Er vi ikke enige? Ja, hun ser lidt nøjere ud med det. Nå, nej, det er for grund af hendes læbestift. Jeg har glemt at ændre den. Undskyld, venner, det må I virkelig undskylde, for jeg ved godt, hun er meget nøjere. Ja. Jeg ved ikke, der. Læber. Så, hvis der står læber, så er det bare. Wow. Eddermame lysende. Hold da op. Det gør det godt nok meget. Måske en anden farve, synes jeg. Ja, sådan der. Det er perfekt, synes jeg. Er vi ikke enige?
Hun ser stadigvæk lidt underlig. Er det godt nok? Måske hun under. Det ved jeg ikke. Så er det skotid. Jeg synes ikke, hun skal være under. Synes I? Jeg synes ikke, hun behøver at være under. Eller behøver. Hun skal ikke være under. Så har hun deres sko på. Hun skal ikke have noget på fingrene, synes jeg. Eller hænderne, synes jeg. Eller hvad man skal kalde det, jeg ved det ikke. Sport. Okay, hun skal overhovedet ikke have det der på. Lad os lige starte med at ændre hendes. Hun skal sådan... Vent, sport er jo ridning. En sport kan jo godt være ridning, så hun skal have ridetøjet på jo. Vi skal lige vælge den lige. Og så skal vi lige... ændre finde. Kan man få ridehjelmer i Sims? Ridehjelm. Kan man få en ridehjelm i Sims egentlig? Jeg tænker det godt, man kan. Hun skal, altså jeg kan ikke lide, når hun har det der mørke make-up på, altså. Jeg må gemme hendes make-up, hvis jeg kan huske, hvordan man gør det. Okay, så... Men så videre kan jeg ikke rigtig finde en frisyr, jeg synes, ville være god til ridning. Den her frisyr. Ja, vi tager bare den her. Jeg gider ikke at lide lidt. Lidt irriterende hele tiden, er det ikke, føler jeg? Nej, hår. Der. Hat. Ridehjelm, det kunne jeg. Hvorfor er hendes hår forsvandt nu? Hvor forsvandt hendes hår hen nu? Hvor er hendes hår hen nu? Det kommer sikkert lige om lidt. Vi gør bare lige hår. Vi skal lige... Der står, hun har hår på. Der står altså, hun har hår på, venner. Bare rolig. Se, der står, hun har den på. Vent lidt, det skal lige... Ja, det var opad, jeg skulle, ikke? Det er faktisk lidt irriterende. Jeg vil gerne have, hun har hår. Eller kan se det. Det kan godt være, hun har det, men jeg kan ikke se det. Og jeg vil gerne kunne se det. For jeg kan godt lide at se hår, når folk har hår. Okay, fedt. Så kan vi bare ikke se hendes hår, eller hvad? Nå. Det gør bare lige sådan der. Så beholder hun bare en hest. Nej, jeg gider ikke. Nu går vi ned og finder den der frisyr igen. Der var den. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg er. Jeg er lidt dum lige nu. Jeg ved ikke helt, hvad jeg laver. Nej, det ved jeg ikke. Nej, hun skal bruge en trøje til ridning, fordi det er sport, ikke? Så... Du skal grine af mig. Vi skal bruge en ridningssport. What the heck? Burde jeg lede... Jeg kan ikke finde noget at søge, fordi jeg er ikke særlig god til det. Altså, kan det være inden den her? Nej. Skal hun lidt her? Skal det ikke lige have nogen blus på? Nu skal der have en blus på, altså. Altså, er der overhovedet noget, jeg kan bruge? Hvad med herinde? Den der. Kan jeg ikke bare få en bluse, eller? Eller hvis det ikke er inde under en menu. Okay, jeg tror, jeg er nødt til at sige... Ikke inde under en af de her menuer. Ind her, og gå ind her. Så er jeg ikke inde under nogen af menuerne. Fordi så kan jeg nemlig finde den, tror jeg nemlig leder efter. Jeg kommer tilbage, når jeg har fundet en. Ved du hvad? Jeg tror bare, jeg siger bare, hun er sportstøj og sportstøj. Det er ikke ridetøj, fordi så får hun værstøj. Det er sin ridetøj, så. Fordi vi skal da have en hest, tænker jeg. Hun kan jo godt lide den der farve. Men jeg tænker, jeg gerne lige vil have den sådan der, ikke? Og så... Ej, det var... Jeg vil gerne have de der sko bare i en anden farve, tænker jeg. Sådan
den her farve. Perfekt. Perfekt. Nu skal hun bare lige have noget andet makeup på, synes jeg. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg laver. Kom nu. Jeg vil have noget andet makeup på lige nu. Jeg synes, det er lidt nøjeren. Der er det der makeup, jeg aner ikke, hvad det er for noget. Nej. Det der er jo ikke sådan noget. Jeg kan godt have. Wow. Man har da ikke noget. Har man overhovedet makeup på egentlig, når man er spurgt? Nej, det har hun ikke. Hun har ikke. Ingen make-up til hende. Klar mig, hvis du godt kan lide make-up, der er der, som du også skal have et navn, fordi du har ikke et navn endnu. Sådan. Hun går jo rigtig meget op i sport, fordi hun er en teenager, så hun vil jo gerne være sådan tynd og slank, ikke? Hendes nattøj skal ikke se sådan der ud. Jeg ved ikke, hvorfor de starter altid med det der hår, og det synes jeg ikke er sjovt. Og det er sikkert, fordi jeg har gemmet det på en eller anden måde, og det synes jeg, det skulle jeg bare ikke have gjort. Jeg ved ikke engang, hvordan jeg har gjort det, hvis jeg har gjort det. Men hun skal heller ikke have noget makeup på her i hvert fald. Fordi man har ikke makeup på, når man skal sove, og det er ikke. Hun skal have noget lækkert tøj på, synes jeg. Den der, den er så sød. Den er, jeg kan ikke lide den. Den er sød. Så. Hendes natbukser, den skal vi ikke have. Nu skal jeg have dem her. Dem her. De her natbukser. Nej, jeg kan få dem her. Det her er hendes nattøj. Eller hvad? Det her er hendes nattøj. Jeg vil ikke ind i. Ja, og de der sko, de er også bare perfekte. Så der kan vi bare lige hurtigt springe videre. Til fest. Og bedst tøj skal hun have en kjole. Have en kjole, fordi... Se! Der har alle de der ride ting. Jeg vil gerne have haft en sportstøj, hvor med hvor den kan jeg ikke finde. Med den der. Nå. Hendes festtøj. Lad mig finde en kjole. Hvorfor trykker jeg nu ikke ind på kjole? Wow, der er godt nok mange kjoler med i hestepakken. Man kan godt se, at jeg har købt hestepakken, ikke? Fordi det var der mange. Jeg havde bare brug for den hestepakke. Er I klar over, hvor meget jeg elsker heste? Hvis I følger mig, så ved I det. Burde I ved det i hvert fald. Jeg ved ikke, om I ved det, hvis I følger mig. Det vil også være I nye. Fordi jeg har faktisk fået et til abonnent. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Så det vil jeg bare sige tusind tak for. Jeg skal nok også sige, det er en short. På et eller andet tidspunkt. Jeg sad bare her i morgen bare, jeg har fået et til abonnenten. Fedt, lækkert. Det skal jeg lige have sagt tak til på et tidspunkt. Det kan jeg lige gøre i den her video. Jeg skal nok også gøre det en short, tænker jeg. Måske med en af mine venner. Det må vi lige se på. Det finder vi vel ud af. Så skal jeg... Eller hun skal... Jeg tænker måske ikke, vi kan nå at lave alle Jo, jeg tænker, vi kan nå at lave simmerne i dag, og så kan vi ikke nå mere. Nej, jeg tror faktisk... jeg er ked af at sige det, venner, men jeg tror kun, vi kan nå at lave hende her, og så kan vi lave den næste simmer i en ny video. Eller hvad? Ej, det finder vi ud af. Det er vi altså nødt til at finde ud af. Vi har heller ikke så lang tid efter os før. Jeg skal også have filmet lidt forud, tror jeg. Kan man sige det, fordi jeg filmede et par videoer til i dag, fordi jeg har ikke tid til at filme hver dag, fordi jeg spiller jo på min computer, og den har jeg ikke med overalt. Hvad er der galt? Skal du være stærkere? Skal du være stærkere? Hold op, hun kan godt nok være stærkere. Hun skal bare være sådan der. Det er faktisk fint nok. Eller det ved jeg ikke. Hun skal have meget makeup på, synes jeg. Stadigvæk ikke fordi I skal have makeup på, fordi I er flotte som I er. Ikke fordi jeg kan se jer, fordi det kan jeg ikke. Men I er flotte som I er. Alle er flotte som de er. I behøver ikke makeup.
Sådan der, en fil halskæde. Og så synes jeg måske, hun skal have ørering. Hun elsker jo heste, så hun skal have dem her igen. Bare helt sølv den her gang. Måske sådan her, det er meget fint. Det er sådan, så der er også lidt western her. Det ved jeg faktisk ikke, om det er. Det er også lige meget. Gerne have, hun har den der makeup. Nej, det vil jeg faktisk ikke. Gerne have, hun har den her i lilla. Sådan der. Hun har masser af makeup på, når hun er til fest, synes jeg. Sådan der, det er flot. Eller det ved jeg ikke, om det er. Det er det ikke. Eller, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg aner det ikke. Hun er, som hun er. Jeg er ligeglad. I kan skrive, hvad I vil i kommentaren, om I synes, hun er grim eller flot. Jeg gider ikke at lave om på hende. Eller måske gør jeg, det ved jeg ikke. I don't know. Sådan der. Glossy lips. Hun er glossy, ikke? Så. Nå. Hvis du bruger din hånd, fordi hvis du skal, altså skal du slet ikke have noget på hende? Okay, fint, hvis du ikke vil have noget på. Jamen, så er det jo hendes festtøj. Det tager godt nok lang tid at lave hende. Hun skal ikke have briller på. Jeg hader... Hun skal ikke have noget af det der på, når hun bader, fordi man skal ikke have make op på, når man bader. Eller hun skal ikke. Ja, den her top er meget fin. Og så måske i grøn, fordi den farve er jo en af hendes yndlingsfarver. Så skal vi finde nogle bade til hende. Sådan der. Det er hendes badetøj, synes jeg. Hun skal heller ikke have noget på fødderne, eller hvad kan man egentlig få? Okay, men må simpelthen ikke have noget på fødderne. Okay, fedt. Hun skal heller ikke have et armbånd på. Hvordan var det nu, jeg gør det? Jeg gør sådan her. Og så gør jeg sådan der. Nå, så er det jo hendes badetøj. Men der jeg lige skal have skiftet hendes hår, for det kan godt være, jeg lige skal det. Ja, jeg synes, hun skal have løst hår, når hun bader. Ikke lige det der. Det synes jeg måske ikke, jeg skal. Måske det her. Ja, sådan her. Den her, jeg ved ikke, om det er flot. Det ved jeg ikke. Det aner jeg ikke, hvad jeg synes. Nå. Varm værsdag. Så er det tid til, at vi skal have lavet hendes ridetøj. Fordi hun rider, når det er varmt, tydeligvis. Og hun skal ikke have noget af det der nøren make op på stadigvæk. Nej, det skal hun altså ikke. Det går jeg ikke med til. Spil. Lad være med at tro, jeg går med til det. Jeg går ikke med til det. Hun skal ikke have det der skræmmende make op på. Eller ikke skræmmende, men ja. Hun skal ikke have det der helt sorte, mørke make op på. Det synes jeg faktisk ikke, hun skal. Hun skal have det der lyse, glade, hyggelige makeup på. Jeg ved ikke, om der er noget, men altså, i Sims er der. Jeg sætter den der. Det ser fint ud. Ja, jeg kan ikke se særlig godt. Ja, det ser perfekt ud. Det passer godt sammen. Ja, nu vil vi se her. Lidt ud. Sådan der. Godt. Så tager vi og skal have badetøj til hende. Fordi nu giver jeg ikke mere. Nu skal hun have. Se, hvad hun har. Hvad er det? Helt uniform. Der kan man få den i farver. En cute farve. Det er hendes. Føler jeg. Det er bare lige hende, føler jeg på en måde. Nej. Jeg skal ind på den igen. Jeg ved ikke, hvor der. Der er den her bedre. Nej, okay, jeg kan godt lide den her. Jeg ved ikke. Jeg føler bare, den giver en god vibe. Ja, den her. Sådan, den her farve, ikke? Meget lys blå, og så den der ting. Eller ikke det ved jeg ikke. I don't know. Men vi skal have nogle sko til hende i hvert fald. Vi skal, kan man måske få nogle ridestøvler. Vi vil gerne have nogle ridestøvler. Please. Okay. Det er da også bare fint, altså. Så rider hun bare dem her.
Det er nok ikke så godt at ride i kondisko, eller det er det ikke, men altså. I Sims er det åbenbart lige meget, så... Ja. Så skal vi også have hendes varmvandssøg. Det skal hun ikke have på. Det skal vi have ændret med det samme. Så kan vi... Det der væk, når jeg siger det. Tak. Hendes, og hun må godt have ørering på. Ørering, ja. Hun må godt få den der på. Dem her på. De synes jeg er fint. De kunne godt være fint til hende. Sådan der. De er gode. Så skal vi have hende noget make-up, fordi hun elsker jo åbenbart make-up. Jeg synes, hun ser rigtig hyggelig ud i det her, men hun skal ikke have det her på. Fordi jeg synes sådan... Ja, hun ser hyggelig ud, fordi det er sådan vinterdejligt. Wow, hun er godt nok god til make-up om vinteren, hva'? Eller det ved jeg ikke, hvad man kalder det. Hun går meget op i make-up om vinteren, fordi... At det gør hun, fordi at hun har meget tid til det. Se. Og hun prøver at lade som om hun har været i solen. Den sol, som har fået solet sig, den som hun ikke har. Ja, det som hun siger til alle andre. Det gider vi ikke lige at snakke om. Nu skal vi bare have videre. Kan man ikke få andet? Når det lige vi skal ind under t-shirt. Ja, helt klart. Du skal lige have nogle bukser på. Ja, det er ikke dem her, der skal være vel, men du skal bare lige have nogle bukser på, ikke? Det er det her, hun med sådan en tøj, hun kan have på, når hun er ude i stallen om vinteren. Ja, vi skal lige finde den der igen. Ja, godt. Så skal vi lige ind her. Ej, hvor hyggeligt, det pink. Ej, hvor sødt. Ser du bare? Ikke? Nå. Så synes jeg, hun skal have dem her på. Sådan lidt rødlig. Ja. Det er hendes vinteroutfit, er vi ikke enige? Ja, det er hendes vinteroutfit. Helt klart. Hun har... Nej, det er det ikke, fordi hun har ring på. Det skal hun ikke. Tag nu den der ring af. Nå, det er lige meget. Hun har bare ring på det. Det tager vi os ikke af, venner. Skal vi lige se hendes outfits? Ja, vi kan ikke med dem der i det. Så den her. Det var hverdagsstøj, og det her, det er formelt tøj. Sport. Så altså nattøj. Festtøj. Svømmetøj. Varmtværstøj. Jeg egentlig tænkte, vi skulle have den der på, men så fandt jeg den der, den synes jeg var cute. Og hvad hedder det? Frostværstøj. Så det er bare hende. Jeg kan godt lide det her varmtværstøj på en måde, føler jeg. Så vi skal have givet hende nogle interesser. Se sport og ridning. Hun kan godt lide heste. Okay, farver. Nej, det var ikke farver. Det der er det farver. Godt. Grøn elsker. Blå elsker. Pink elsker. Sort kan hun også godt lide. Rød lilla kan hun også godt lide. Hvid elsker hun også. Gul. Kan hun ikke så godt lide. Hun kan ikke så rigtig lide orange. Grå elsker hun. Rød er hun ikke så glad for. Det er hendes farve. Ja, okay. Elsker fiskning. Elsker madlavning. Havearbejde. Hun kan
elsker at male. Cupetta. Brygge elsker ridning. Det er hendes yndlings. Batise. Oh, Dobsa! Hvad er det her rummet her? A Brusa. Computer, tror jeg. Marcia? Oof. Neeb. Ja, jeg ved ikke, hvad for en sprog hun snakker om. Men altså. Nedad eller opad? Nå, opad. Her hun godt lide. Er der ikke telefon eller et eller andet sådan? Ja. Skrive. Nej. Maybe a B-Roy? Det er fint. Emma Floy. Men nej, vi skal lige tilbage. Sådan der. Og musik. Naturmusik. Elsker. Beja. No bebo. Det der er en der. Men det ligner eller hun er stærkt. Popmusik. Ja, hvorfor ikke? Der er ikke rigtig noget musik, som hun havde. Synger hun, eller hvad sker der? Nå. Det er hende. Det? Ja, det er det. Hendes, ja. Godt kan lide. Hvad er det her? Hvad er hun? Hun er sådan meget kreativ, synes jeg. Zorbo. Hobby. Hvad var det? Ebow. Lyst. Der. Så, det får sig. Perfekt. Det er hende. Det er sådan her hun er. Jeg har med filmet i lang tid. Jeg tror, jeg har filmet sådan 2 timer nu. Men vi skal altså også have lavet de andre. Fordi jeg tænker også, at vi skal have næste, ikke? Jeg skal trykke der. Nej, det skal man ikke. Vi skal ikke spille det. Vi skal der. Tilføje en simmer. Kæledyr. En hest. Vi skal have en hestrost. Yes! Ja! Vi skal helt klart have en hest. Selvfølgelig skal vi da have en hest. Hvorfor skulle vi ikke have en hest? Vi skal have 2 heste. Vi skal have en til... en til mig, hvis jeg skulle... Hvis jeg skulle være med, hed det. Så hendes sadel, synes jeg... Hun godt sådan lige... Western, synes jeg. Western er sådan lige hendes type. Skal den have Nordic horn? Nej, det skal den ikke. Hvad farve? Skal vi male på den nu? Nej, det gør jeg altså ikke. Nej, jeg sagde ikke. Nej. Nu går vi lige ud af, fordi vi skal ikke male på den lige nu. Vi skal give pelsen af. Okay, lad os bare gøre sådan her. Hårene, de skal sådan være sådan der. Føler jeg. Den skal ikke have det der pelsen med benene. Jo, sådan der. Eller jo, det skal den faktisk. Fordi det er sådan meget western-hestagtigt. Eller sådan stærk hest. Stor, stærk, robust hest. Min skal lidt mere være sådan ikke så stærk og robust. Men altså, ja. Sådan der. Synes jeg, den smag skal være pandelok. Og den smagen skal sådan være... Jeg ved ikke, hvad der siger den. Sådan her. Er der en flætning i? Ja. Og den tale synes jeg bare er perfekt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, men... Hvad er det her? Pelsen. Den skal være sådan meget pelset. Skal vi så gå til dens coat? Skal den være sådan rodet eller sådan? Jeg synes den skal være en farve. Skal den være? Den skal være. Hvad farve skal den være? Jeg synes den skal være grå faktisk. Ja, jeg synes det her er en meget god farve til den. Så skal vi male på den endelig. Jeg ved ikke hvorfor jeg siger endelig. Jeg har bare gjort det før. Vi skal have
malet på den. Den skal have sådan... Den skal være sort nedenunder maven, føler jeg. Så jeg skal lige... Ja, den har kommet. Jeg kan til at lave en orange klip. Så hvis vi lige kan gøre sådan her. Skal jeg så lige have lavet den sådan lidt... Er det her ikke sort? Det her er sort. Vi skal lige have sådan malet den sort under maven. Og det smart ved det er, at den er jo i hver side, så den maler helt perfekt, ikke? Og så synes jeg bare, at den skal sådan... Den her og nedenunder her bare males helt tæt. Og... Så. Okay, det er ikke lige blevet det sådan flotteste, men altså, vi kan lige rette det, ikke? Det synes jeg er meget godt. Så den må godt rejse. Hvordan skal den se ud? Jeg synes måske den skal have sådan en hvid list i pinden. Eller en hvid stjerne måske, hvad? Jeg ved ikke helt. Nu blev det en list. I hvert fald. Og så synes jeg måske lige, vi lige skal have, det ved jeg ikke, sådan en grå, så I matcher den her ned. Jeg tænker, at vi skal have den sådan, gjort den sådan lidt hvid på benene. Ben skal sådan være lidt hvide her. En skavben. Bum. Og så lidt bagpå, ikke? Sådan. Det synes jeg er rigtig fint. Den skal måske ikke lige have den der. Nu skal den have en sort plet i hovedet. Ja, nu får den en sort plet i hovedet. Og måske en lille sort plet her. Hvor er det der? Der. Kun på den ene side. Den skal have en stor plet her. Og så ovenpå, synes jeg måske, den skal have sådan her. Snakker jeg alt for lavt? Jeg ved det ikke. Så synes jeg da også, det sådan ser godt ud, hvis man kunne gøre sådan her. Jeg skal nok have slået det til, sådan, så den gør det på begge sider. Det gør jeg lige. Sådan der. Så jeg maler altså lige her, sådan, så den lige bliver sådan en linje. Jeg tænker, at det der er sådan, ikke? Sådan. Så det der også en meget speciel hest, synes jeg. Så får vi sadel. Altså, man kan godt have sadel på sådan der. Nu får den hest. Nu fik den sadel. Sadlen skal sådan være mørkfølt. Jeg kunne ikke lide orange, så det skal den ikke være. Sådan her. Ja, måske stadig lidt orange. Ja, det er lige meget. Det er ikke en grim. Jeg vil bare lige sige, det her, den får tøjler på, når man rider på den. Det behøver I ikke at tænke på. Den får tøjler på. Bare roligt. Ja, det er derfor. Det passer nu. Så tager vi sadelunderlag. Det skal jo være det her sadelunderlag, fordi det er western. De rider western. Sådan
Sådan der. Hun kan godt lide pink, jo. Så skal den have noget. Så kan den jo ikke have 4 på. Så det skal den jo ikke. Ej, med det. Så skal den have en lille hat, synes jeg. Sød lille hat. Slap af. Gæster sammen. Det er fint. Den blev flot. Den blev flot, synes jeg. Den skal være sødt. Nå, men jeg føler bare, den falder så meget i et så gul. Så gør vi også lige have den gul, føler jeg. Ja, den bliver så også sådan der. Det er ikke de samme farver, der er. Det er bare sådan der, det bliver. Så det her, det er hendes hest. Men vi kan desværre ikke nå mere i dag. Det er jeg rigtig, rigtig ked af. Jeg kommer til at lave mig i den næste video. Og min hest. Så tak fordi I så med. Jeg er rigtig, rigtig glad for at I så med. Hvis I er nye på kanalen, må I meget, meget, meget gerne abonnere. Det gør mig rigtig, rigtig glad. Og ja, vi ses i den næste video. Hej!